Så fik vi skudt en fredag eftermiddag i gang, som altså både byder på lidt regn og lidt sol, og ja, temperaturer, som jo ikke ligefrem er sommeragtige egen. Nej, men så ved vi, hvad vi kan regne med, Mikkel. Ja. Går vi ikke og savner lidt det der varme vejr, vi havde med 25 grader, 26 grader? Åh, for delen af. Altså, jeg elsker jo det der med det gode vejr, og man bare kan smide sig ned på stranden, og jamen altså lige tage grillen med ned på stranden, ikke? Og så sidde og grille sin aftensmad, og sidde dernede til langt ud på aftenen. Det er da så fedt, men det kræver selvfølgelig noget godt vejr. Ja, det gør det. Det gør det. Og nu er der jo så også Classic Race i Aarhus her i weekenden. Okay, ja. Og det bliver spændende, fordi Joachim er med. Nå, da, hold da op. Ja, jamen, ja. Det er da sindssygt. Men det skal vi vende tilbage til. Ja. For at tage dig i den her time her, blandt andet musik for The Kid LAROI og Justin Bieber. Der er også musik for Paul Luck. Så får du musik for Pop Smoke. Så får du også musik for Paulina, som altså lige nu ligger og hitter med Ny og Næ. Og så er der også musik for Jung. Er der først der Ed Sheeran. Velkommen til. En god gammel kending, Jaring. Paul Luck og Let It Out. Ja, det er super fedt musik. Det er jo noget, du spiller i Jaring Skovne. Jamen, det er det da. Det er det da. Altså, jeg har jo sådan, jeg finder noget meget specielt musik og spiller i mit program, så det er ikke sådan noget, man normalvis hører, men jeg synes også, at det er et rigtig fedt nummer, det der. Ja, og det er jo, det passer jo egentlig meget godt ind i det her, ja, hvad kan man kalde, det her univers af dance musik, fordi ja. det er jo ikke techno på den måde. Nej, men ja. Jamen, jeg er jo sådan meget en pop dance, dream dance, eurodance, house, rap person, så jeg elsker jo den slags musik der. Ja, så passer det jo meget godt. Ja, men jeg elsker også techno, det må jeg så sige også. Det gør du også. Ja, det kan jeg også godt lide. Ja, og det passer jo ikke til min alder, for jeg er jo 51 jo. Når man er 51, så kan man jo godt lytte til musikken. Ja, det er rigtigt. Men vi skal også snakke meget mere omkring, der kommer nogle spørgsmål til os, som vi skal prøve at løse. Jeg elsker spørgsmål. Ja, det er dejligt. Dem har vi jo fået nogle stykker af. Ja. Og der har jo været lidt stille på fredagsshowet, kan man sige. Ja, men nu er vi tilbage igen på nu. Fuld stykke. Det er vi nemlig, og der skal fuldt tryk på. Ja. Nu er til dig her, Shawn Mendes, men der er der først her Pop Smoke. En lille pige med en stor stemme, Ellie Goulding og Diplo Swan Lee her på Close to Me. Og Ellie Goulding, hvis vi lige tager hende. Mm. Hun var jo fremme i noget tid jo og bombarderede faktisk verden med hendes fantastiske sangstemme. Ja. Og lige pludselig så var det som om hun forsvandt. Hvad tror du der skete? Jamen var det ikke når hun skulle gå ned og køre ind i Netto eller sådan et eller andet? Jo, så holdt de hende dernede, ja. så holdt de hende dernede, og der var også mange gode tilbud og sådan noget. Nej, jeg ved det ikke, Det er ikke fakta. Ja, jamen, den har jeg forresten fortalt om, den der Fakta-reklame der. Eller ikke, jeg troede, det var, jeg var med i en reklame i Fakta, fordi jeg kom ind i Fakta i Aarhus, og så skulle jeg lige have en cola inden for den der køledisk, og så tog jeg det der cola, og lige da jeg åbnede lågen, så faldt hele det der kæmpe store skilt ned med lys i, hvor der stod Coca-Cola ned i armene på mig. Jeg troede, jeg var med i en reklamefilm, men det var jeg så ikke. Det var bare et uheldigt trick. Men hende der kassedame, hun var selvfølgelig kvik til at sige, jamen, vi vil så gerne, du bliver lidt længere. Ja, det er jo det, der den er klassisk. Ja, det var jo simpelthen decideret til en reklamefilm, men det var egentlig bare et uheld. Det var bare et uheld. Ja. Ja, hold nu op, mand. Ja, det er det. Nå, vi skal videre. Mm? På vej til dig her, Chapuz, allerførst her, Genesis. Fantastisk nummer her for Lucas Graham og Lie, og så var der også musik her fra danske Scarlet Pleasure. Her fik du Deja Vu. Og vi er stærkt på vej mod toppen af teamen, Jørgen. Ja, og det er vi ved toppen snart. Ja, men inden vi rammer toppen af teamen, så er der musik her fra danske Jung. Så fik vi taget hul på anden time af eftermiddagsshowet, og man kan også se et fredagsshow, som jo desværre, hvis man kigger ud af vinduet, er lidt blæsende og lidt regnfuld. Ja, det er ikke lige det allerbedste vejr. Nej. Det kan vi godt blive enige om. Det er i hvert fald ikke lige her. I den her time her, Jørgen, der skal vi besvare på en masse spørgsmål, eller gøre vores bedste for ligesom at gøre noget. Ja. For at prøve at være, ikke psykologer, men at prøve at være kloge. Ja, i hvert fald give nogle gode råd til, hvad vi ville have gjort, hvis det var. Ja, vi har faktisk en del, så jeg tænker, at snupper lige et par stykker musik her, og så er vi klar. Ja. Det her, det er Clara. Fantastisk nummer her fra George Ezra. Her fik du Shotgun fredag eftermiddag her på Radio SNR. Det kom som et chok. Det kom som chok, simpelthen. Ja. Shotgun. Men nu kommer vi så til det sjove, fordi det første spørgsmål, det kommer fra Marlene.
Nå, Og Malene, ja. ja, og Malene, hun spørger faktisk om, altså hendes kæreste siger nej til at blive gift. Okay. Han vil simpelthen ikke, men hun vil gerne. Okay. Hvordan overtaler hun ham? Ja. Jamen, jeg tror mange gange, at altså det der med at blive gift, jeg tror, sådan, hvis man sådan snakker med mange mænd rundt omkring, så tror jeg faktisk, at det er sådan lidt kvinder, der ekstremt meget gerne vil giftes. Altså, jeg tror i hvert fald, det er sådan et eller andet med, at du ved, de drømmer om det der med, at man går op ad kirkegulvet og i brudekjolen og alle de der ting. Så de har måske endnu større trang til det, end generelt mænd har, tror jeg. Hvis man sådan kigger på helheden. Så det er jo, altså, det kan jo godt være det, fordi nu ved jeg ikke, hvor lang tid de kom sammen jo. Altså, det melder beskeden ikke noget. Nej, okay, fordi, altså, ja. Jamen, altså, mange kvinder bruger jo det der trick, de kommer med nogle hentydninger. til manden. Det kunne nu være dejligt, hvis du en dag friede til mig her meget snart. jeg bliver så lykkelig, og nej, det bliver så fantastisk. Og du ved sådan, ja, på en eller anden måde, altså det er jo faktisk, det er jo egentlig mærkeligt, hun spørger, fordi kvinder er jo rigtig gode til sådan nogle ting der, Ja, synes jeg. heldigvis. Altså at manipulere med manden, altså Ja. det er jo de jo nærmest verdensmester i sådan generelt jo. Ja, det Ja, er simpelthen så fantastisk, jeg ikke? ved ikke, om hun er måske en af dem, der skiller sig lidt ud fra mængden, og måske ikke helt bruger de der tricks. Jeg ved det ikke helt. Nej. Men jeg vil i hvert fald, hvis jeg skal sådan ligesom gå ind i den måde, kvinder plejer at gøre det på, så er det det der, de manipulerer lidt med manden. Altså, hvor de sådan kommer med nogle kraftige hentydninger, og jamen, det bliver altså bare ekstra godt, hvis vi nu bliver gift, og det er ligesom om, det kommer til at fungere bedre, eller jeg vil nu, det kunne være dejligt, hvis du nu jeg tog mig ned til den der sø og sådan nogle ting, og så lige fride ned med en stor kæmpe rose eller sådan eller andet, ikke? Hold da. Ja. Hvad med kagerullen? Kan den ikke bruges til et eller andet? Kagerullen. Kan man Ja, ikke det er slå den nok i hovedet først eller sådan 20 år hen i ægteskabet, hvor Kan man ikke sådan bare lige tage kagerullen, og så bare lige bonke den oven i hovedet og sige, så er der her, marker. Ja, det er til senere brug, tror jeg. 20 års ægteskab og på jagt med kagerullen på sin Ja, bryllupsdag. det. Altså, det er mit råd. Jeg ved ikke med dig, Mikke, hvad du sådan. Jeg tror, at hvis manden først har sagt nej, Man skal også prøve ikke at presse manden for meget. ja, det er Altså, netop jeg ved det. godt, man kan godt presse ham til at gøre det alligevel, men det er også bare det, at det er så med hjertet, det er måske ikke helt med hjertet, så er det mere for at please hende. Jeg tror, at hvis vi skal råde Malene til noget, så er det at prøve at snakke lidt med ham om det, og prøve at give ham de gode muligheder. Ja. Men han skal også have lov til at ligesom komme med sit argument for, hvorfor han ikke vil. Ja, altså der er mange i dag, de bliver jo ikke gift, fordi der er jo ikke sådan de store fordele ved at blive gift i dag frem for. Altså, det er sådan meget, Det er bare det en var mere i udgift. gamle dage, der var fordele ved at blive gift, kan man så sige. Det er bare en udgift. Det er Gift, det er jo udgift. engang løgn. Nej, det er rigtigt. Men Malene, prøv at tage en snak med ham, og så må vi se, hvordan Ja, og så prøv den normale med at manipulere med manden, hvis du absolut insisterer så meget på det. Det plejer jo at være verdensmester i jo, i det går. kvinder. Vi har masser af spørgsmål på vej til dig, og som vi skal prøve at gøre os kloge på. Allerførst her, Mads Langer, Me Without You. Fantastisk nummer her fra R-City og Adam Levine. Her fik du Locked. Oha. Ja. Nu bliver det altså lidt alvorligt. Der bliver det alvorligt. Det gør det nemlig, fordi Okay. at, vi har fået en besked fra Birgit, Ja. som skriver, at hendes datter har været udsat for altså stalking på Facebook, og hun går på efterskole, Okay. den her unge pige her. Ja. Og hun har simpelthen blevet lagt, ja, der har været en masse bøvl med en masse drenge, der har lavet sådan en Facebook-gruppe, hvor de har omtalt hende som det ene eller andet. Altså. Ja. Hvordan skal hun gå til selve inspektøren og snakke med ham, eller forstanderen og snakke med ham, eller hvad skal hun gøre, fordi at det er sådan lidt, Ja. gør hun det, så hun ligesom, altså, så føler hun sig som om, at hun er en dårlig forælder, Ja. eller skal hendes datter klare det selv, eller? Jeg tror da i hvert fald, hun skal starte med, som sagt, at snakke med datteren om, hvad der var bedst. Nu ved jeg ikke, hvor gammel er datteren. Datteren er 15. 15, okay. Ja, altså så er hun jo også sådan halvvejs voksen, kan man godt sige. Hun er i hvert fald på vej i de voksnes rækker.
Så man kan godt begynde at sådan få en lille fornuftig snak med hende omkring. Fordi man kan jo også, man kan jo godt gå til skolen med det, men så kan man måske sørge for, at hun er lidt anonym i det, så det ikke er hende, der bliver hvad kan jeg sige, fremstillet i den her. Fordi man kan godt tage det op i en time, for eksempel, hvor at man snakker om, at man skal ikke gøre sådan og sådan over for eksempel mennesker og sådan nogle ting. Ikke også? Og sådan tager de problemer lidt op, og uden at det ligesom decideret er hende, der ligesom har sagt, at nu er det her problem af mig, der skal tages op. Hvis hun ikke ønsker det. Fordi nogle gange, så kan det jo også blive endnu værre, hvis man får en person, der ligesom kommer og så siger, at folk de gør det her ved mig og sådan nogle ting. Ikke? Den er simpelthen så svær, den der. Altså, hun skal jo i hvert fald først sige til sig selv, jamen det er jo ikke hende, der er noget galt med. Altså, de mennesker, der gør sådan nogle ting, det er jo som regel nogle folk, der har det dårligt på en eller anden måde, der har brug for, ligesom at skal af med nogle aggressioner og være under over for andre og sådan nogle ting. Så hun skal i hvert fald først og fremmest sige til sig selv, men det er jo ikke mig, der er noget galt med. Det er de her mennesker har et eller andet problem, og de skal afreagere osv. Men altså ja, man kan godt starte med at prøve at gå til skolen og forklare det her problem, men så er hun bare ligesom anonym i sagen, og så er det sådan, og så kan man så tage det op i klassen, så kan man så se, har det nogen effekt, at man sådan ligesom generelt siger, jamen, det er den her måde man behandler folk på, og man skal ikke behandle folk på den her måde og sådan nogle ting, så bare sådan generelt. Okay. Og hvis det så ikke hjælper, jamen så kan man jo selvfølgelig senere hen tage til, hvor det er en bestemt person her, som i tilfælde af hende her for eksempel, som har det her problem, og så tager det op. Men om det hjælper, det er svært. Ja. Altså jeg vil sige, at hold da op, hvor bliver vi klogere. Det er jo evigt. Men det er svært. Det er virkelig et svært problem, især med sådan noget skoleværk, fordi at børn kan godt være, og børn og unge mennesker kan godt være utrolig under for hinanden. Og det oplever man jo tit, ja, at det er den her ondskab, der kommer op i folk. Ja, ja. Og det er jo et kæmpe stort problem. Jamen, det er et kæmpe stort problem, og man kan vende rundt og sige, så dem der så, ligesom de skoler, som så får styr på det, der bliver det så bare en anden problemstilling, fordi så de der mennesker, som egentlig ville blive mobbet førhen, jamen de bliver bare ikke snakket til mere. Og så kommer de sådan til at leve i et isoleret, isoleret forhold. Ja, og det er jo også tit lige så slemt. Ja, præcis. Så ja. Ja. Men, ja, det er meget svært det der, men altså jeg vil sige sådan som jeg sagde der for start med det. Ja, det er i hvert fald vores råd. Ja, altså i hvert fald fra min side. Ja, jeg følger dig 100%. Okay, super. Der er ikke så meget at gøre der. Nej, fedt. Ja, vi skal jo videre med nogle flere spørgsmål, men allerførst så skal vi lige have noget musik. Det her, det er Christoffer og Fall So Hard. Richie Mindel i samarbejde med Jesse Glenn og Macklemore, her var det These Days. Ja. Så er der faktisk kommet et spørgsmål fra Anja. Nå, for det er okay. Ja. Og Anja, hun skriver til os, hvad hun skal gøre, fordi at hendes chef er på nakken af hende hele tiden. Oh. Og når hun så, prøver at gøre sit bedste, så kommer han med nedladende kommentarer til hende. Okay. Ja, det er godt nok. Det er ikke nemt, det der. Altså, når det er ens chef, jeg har lige ved at sige, at man skal skifte job, faktisk. Ja, jeg vil også sige. Fordi det er jo nærmest bare op ad bakke hele vejen, fordi du kan jo nok ikke, hvis hun først har en chef, der er på nakken af hende, så er det nok ligesom svært at få chefen til ligesom at lige pludselig blive glad for hende. Man kan jo altid starte med at prøve det gyldne kort, som jeg bruger hele mit liv, og det er jo det, at man behandler andre mennesker ordentligt. Det vil sige for eksempel, når hun møder chefen, så hej, har du god morgen, og har du haft en god dag, og du ved, sådan interesserer sig for hvad har du lavet der for eksempel, i weekenden, og du ved, sådan få en personlig, så han ligesom får det lidt personligt, så hun ikke bare er sådan en eller anden brik ud i firmaet, som bare er en eller anden brik, man flytter rundt på. Men ligesom, fordi det er svært at skille en ud, som man har det godt med. Men jeg vil vende rundt og sige, og det er jo selvfølgelig ikke noget, der kommer fra den ene dag til den anden, men hvis man ligesom tager en periode på 2-3 måneder, hvor hun ligesom siger, hvor hun ligesom altså er meget venlig og meget positiv og interesserer sig for hans liv også, når han kommer på arbejde. Nå, men jeg håber, du har haft en god weekend, og du ved, alle de der ting, ikke? Men hvis det ligesom ikke er noget, der hjælper, så er det kun at skifte job. Ja, fordi med mindre hun vil leve som en nærvrag resten af tiden, hun har det arbejde der, så vil jeg sige, find noget nyt.
jeg tror også, at man skal sådan virkelig tænke de baner, at se at få pakket dine sydårsfrugter og komme afsted. Altså det havde jeg gjort. Ja, jamen det hvis det andet ikke virker, så fordi det kan godt være, at hun er meget glad for sit job. Ja, og så vil jeg vende rundt og sige, at hvis det ikke virker, så find et nyt. Og det kan man selvfølgelig gøre undervejs, imens man har jobbet, og så finde et nyt, som man lige parat kan smutte over. Det er jo ikke nogen, der behøver at vide, at man søger efter et nyt job. Mm, lige præcis. Ja. Det er simpelthen vores råd til dig her, og vi håber, du kan bruge det. Ja. Det her, det er Hugo Helmi og Wake Up. Alexander Oscar og Number, du fik den en fredag eftermiddag her på Radio SNR. Vi er stærkt på vej ind i næste time, Jørgen, og det betyder også, at der venter nogle flere spørgsmål på den anden side. Jeg elsker de her spørgsmål. Ja, og de har været flittige. Ja, og de må gerne skrive endnu flere, så vi har til de kommende uger. Ja, de er dem med at være flittige, vores lytter, så det er vi rigtig glade for. Det er dejligt. Inden vi rammer top af timen, så får du musik fra Drake. Så fik vi sgu tredje og sidste time i gang af fredagsshowet på en fredag eftermiddag. Har du lige tunet ind, så er du altså havnet midt i alt den bedste musik, som vi leverer til dig i løbet af de næste 60 minutter. Ja, 60 fantastiske minutter. Og så kom den der rigtige tv-stemme der, ikke? Ja. Tror du ikke, det er dig, der skal lave vores jingler? Jamen, jeg kan sagtens lave jingler. Jeg har da også lagt stemme til reklamefilm. Har du det? Ja. Hold da op, mand. Ja. På vej til dig i den her time her, Brandon Bill og Lucas Graham, der er også musik for Flake. Så får du musik fra Mariah Carey, og så ligger Daryl Hall og John Otis også klar til dig. Er der først her en legende, må man næsten kalde ham. Han har været i musikbranchen i mange, mange år. Elton John, I'm Still Standing. Okay. Natalia Imbruglia og Tårn tilbage fra 1998, fredag eftermiddag her på Radio SNR. Så kom vi også op i tårnet. Det gjorde vi nemlig, og vi kom tilbage i 90'erne. Ja, det gjorde vi, og det var et kæmpe hit. Det var det faktisk. Ja. Det var nemlig et kæmpe hit. Ja, hun så heller ikke så dårligt ud, jo. Der er faktisk kommet et spørgsmål fra Christina. Nå, for det er en Christina, ja. Ja, og Christina, hun arbejder normalt inden for det her servicefag. Mm-hmm. Hun har været udsat for at blive svinet til. Nå. No. Af hvad det hedder, af nogle kunder. Ja. Og hun skriver faktisk, hvad hun skal gøre, fordi hun kan ikke sove om natten. Hun har problemer med, altså det har virkelig gået hende på. Altså jeg vil vende rundt og sige, hvis man er så påvirket af de her mennesker, som i princippet, igen, jeg siger det, når folk sviner andre mennesker til, så er det jo ikke så meget med de mennesker gør, der bliver svinet til. Så er det jo mere med de mennesker, som har den trang til at skære af med deres vrede, på grund af nogle helt andre ting i deres liv. Og så går det tit ud over folk, som for eksempel står i Netto, eller som kassemand, eller en eller anden ekspedient i Matas, eller et eller andet, ikke? Eller en tjener på en restaurant. Der bliver man nødt til, jeg lige vil tro, at selvom det er meget svært, så bliver man nødt til at skal sige til sig selv, jamen det har egentlig ikke noget med mig at gøre. Mm. Det er egentlig ikke noget, jeg skal tage med hjem, og det er egentlig ikke noget, jeg skal tænke over, fordi det er bare en eller anden fjols, som har et eller andet lort af liv, som bare skal afreagere for sine frustrationer, og det bliver så lige mig, det går ud over. og det er selvfølgelig ikke fair, det siger jeg ikke, det er, for det er det jo slet ikke. Mm. Men jeg tror simpelthen ikke, man kan, du kan jo ikke rende rundt til alle kunder og så sige, jamen, du bliver nødt til lige at lade være med det der, ikke? Ja, lige præcis. Nej, det kan man jo ikke, altså. Nej. Jeg tror simpelthen, inden så skal hun simpelthen skifte helt arbejde. Altså, hvis hun ikke kan ligesom adskille det. Ellers simpelthen tage det til sig, som jeg siger her med, at hun skal ikke tage det personligt. Mm. Og hun skal ikke begynde at tage det med hjem, hun skal ikke begynde at sidde og tænke over, er det nu også mig, der er noget galt med, for det er det jo selvfølgelig ikke, jo. Det er ikke hende, der er noget galt med. Selvfølgelig kan man jo godt lave en fejl, hist og pis, men altså, det er jo ingen grund til, at man bliver svinet til og alt det der, og det er fuldstændig vanvittigt. Så inden skal hun skifte job igen til noget helt andet, som ikke rigtig har sådan med mennesker at gøre på den måde. Mm. Ellers så skal hun simpelthen lære at lægge det fra sig. For det der, altså, det hun er inde på lige nu, det er jo fuldstændig drænende for hende selv. Og det ender med, at hun bliver deprimeret, og det ender med, at hun går fuldstændig ned med stress og alt muligt. Det er jo det. Ja. Så hvad skal vi råde hende til? Jamen det er simpelthen, enten så skal hun skifte arbejde til noget, der ikke har, hvor hun skal servicere mennesker, eller så skal hun simpelthen lære
op i sit hoved og sige til sig selv, alt det, jeg bliver for at vide af kunderne, det er ikke noget, jeg skal tage med hjem. Det er bare en eller anden fjols, som har et liv, som, hvor et vedkommende er frustreret eller et eller andet, og så kommer det bare tilfældigvis til at gå ud over mig. Ja, og så skal hun ikke tænke mere over det, så snart kunden går ud af døren. Mm. Men hvis hun ikke kan det, så bliver hun simpelthen bare nødt til at væk fra det. Ja. Jamen, er det det, vi holder fast i? Det synes jeg. Ja. Vi skal videre. Det skal vi. Håber i hvert fald, at du kunne bruge det, Christina. Ja, det håber jeg også. Ja. Det her, det er Brenda Bill og Lucas Graham. Fantastisk nummer her fra Mariah Carey. Et af de numre, hun virkelig bragede igennem med i 90'erne. Det her, det er Dream Lover. Du fik den fredag eftermiddag. Ja. Nu er der kommet et spørgsmål fra Jan. Nå for delen. Og Jan, han spørger os, hvad synes I om, at man lige pludselig bare har fjernet alle restriktioner, og folk render i byen, og render til fodboldkampe, samler 25.000 mennesker inde på et stadion, og hvad mener vi om det? Det er jo et øm punkt for mig, det der. Ja, det er nemlig et øm punkt, og det var også derfor, jeg tog spørgsmålet med, fordi jeg tænkte, at det kunne nemlig lige præcis være det, der gjorde det. Jeg kan jo lige frem ikke nærmest udtale mig om det i radioen, for det er jo, altså jeg har et helt andet synspunkt på det der. Du har et helt andet synspunkt? Ja, det har jeg. Altså det er jo kørt fuldstændig vanvittigt op, altså helt sindssygt. Det hele, det handler om penge, få en masse kunder i butikken, skræmme dem godt og grundigt. Så de bliver stukket den ene gang efter den anden, og altså det er min personlige mening. Ja, men jeg tænker også... At... Så altså, jeg har jo sådan lidt med, at jeg tror, man skal gøre lidt op med sig selv. Vil man være kunder i den der butik der, som der kommer med den ene sprøjt efter den anden, fordi man kommer med alle mulige sygdomme, som folk normalvis er blevet udsat for, men bare ikke har ligesom... hvad kan vi sige, være opmærksom på, som man sit normale immunforsvar, det er en del af livet, man bliver udsat for nogle ting. Eller vil man være en af dem, som vælger at hoppe med på bølgen, og så sige, jamen jeg vil gerne have alle de her sprøjte, nummer 10, og nummer 20, og nummer 30, og hvad der nu ellers kommer i fremtiden. Altså det er jo min holdning. Ja. Så kan folk så sige, hvad de vil, men jeg synes i hvert fald, det er kørt fuldstændig af spor, det her, og... Jeg synes, det er langt ud, hele det her show. Ja. Og jeg vil også mene, at det er fuldstændig vanvittigt, det her, der sker lige nu. Ja. Man er simpelthen bare gået langt væk fra det hele, og man siger, at de her vacciner, de virker. Mm. Men videnskabeligt bevist, at virker vaccinerne jo kun 55%. Ja, men altså, hvorfor tager du vacciner, hvor man ikke engang... Altså, når jeg går hen og får en vaccine, så er det fordi, jeg skal være... så er det fordi, jeg skal være garderet imod den der sygdom. Mm. Og hvis man så går hen og får en vaccine, hvor at du alligevel er ikke rigtig ordentligt garderet, og alt det der, jamen altså, så gider jeg ikke have det sprøjt ind i min krop. Nej, så det gør jeg simpelthen ikke. Det er det. Sådan har jeg det personligt, men folk skal selvfølgelig tage stilling selv, men man skal selvfølgelig, ja, man skal bruge sin sunde fornuft, som jeg plejer at sige, og det gælder med alting i livet. Og man kan også vende rundt og sige, når man sender... det samme i fjernsynet i halvanden år træk, er det ikke virker det ikke lidt mistænksomt faktisk? Det må så keder man sig. Altså det minder mig lidt om sådan noget hjernevask eller sådan. Jamen det var vores personlige holdning. Jamen altså jeg ved ikke om vi fik svaret på et spørgsmål, det gør vi måske egentlig ikke, men altså jeg synes jo bare at folk de bliver holdt lidt gisler i det her spil, så altså nu får de lov til at rende ud af mor, så, ja. Og så nu her, når vi når ind i oktober måned, så går det så galt. Og så kan man også vende rundt og sige det med mundbind. Altså, hvis folk de virkelig troede på, at det her det hjalp, jamen så var det vel ikke, så ville alle folk, stort set 99% af befolkningen, vel ikke smide mundbindet fra den ene dag til den anden. Nej. Hvis man virkelig troede på, at det hjalp, bare fordi, at nu behøves man ikke have det på mere. Nej, det tror du var ret i. Vi skal videre. Det her, det er Lord Shiva og Stjernerne. En boybandgruppe, der virkelig lå og hittede i 90'erne, havde rigtig, rigtig mange fans, og knuste også rigtig mange pigehjerter, da de valgte at gå i opløsning. Yeah. Det her, der var Boyzone og Picture of You. Mm. Klokken er stærkt på vej mod 18.00, og det betyder også, at vi er ude herfra lige om et øjeblik. Det er jeg ikke så glad for. Nej, det er du ikke så god til, det der. Nej, men jeg har prøvet at øve mig lidt i at lade være med at bryde helt sammen. Ja, det er godt. Det er skide godt. Så siger jeg til mig selv, men det er jo allerede næste fredag igen, jeg skal have alle de her fantastiske lyttere derude. Så skal vi igen underholde dem. Ja. Og så er det ligesom om, at tænke, okay, det er trods alt kun lige en uge igen. Så. Ja, lige præcis. Ja. Men en ting er i hvert fald sikkert.
Mm. Og det er vildt ved igen på næste fredag, men der er masser af god musik på vej til dig i løbet af weekenden. Ja, og det er jo fedt. Det er jo rigtig fedt, fordi at, der er jo både morgenshow med Thomas, og ja. Vi har noget chill med Morten. Okay. Så ligger HUM-listen også, hitlisten for alle de der opkommende, de ligger også klar. Ja. Med Andreas, og så kommer du på også. Ja. Bækgaard er også på, med Bækgaard, hits med Bækgaard. Ja. Og så har vi jo så også forfest på, og ja. Jamen Mikke, man kan jo sådan set ikke nærmest tillade sig at slukke for radioen. Man bliver jo nødt til at have tunet ind på Radio Vesten nær døgnet rundt. Ja, simpelthen, fordi der er jo rigtig mange rigtig, rigtig gode værter. Ja, man kan jo vende rundt og sige, hver gang man slukker for Radio Vesten nær, så går man glip af et eller andet, som det man ikke skulle have gået glip af. Ja, der er i hvert fald knald på i den her weekenden. Nemlig. Vi lukker og slukker med Clean Bandits, Rather Be. Ha' det godt. Hej hej. Hej hej.